Har jeg søvn i øjnene? Nej, har jeg? Nej. Har jeg noget? Nej. Jeg hedder Solvej, og jeg er skuespiller, og jeg gik på LE i 12-13. Og jeg hedder Troels, og jeg er også skuespiller, og jeg gik på LE i 06-07. Noget ret smukt, det var at se nogle af de drenge, der startede på min årgang, startede sådan her. Mm. Og det var så vildt at se, at da vi stoppede, så var de blevet 10 cm bredere i skuldrene, og var blevet sådan... Altså, og det var ikke, fordi de havde trænet? Nej, de havde ikke trænet. Nej. De havde bare... De var bare lige blevet hørt og set, og de var bare blevet sådan... De havde løftet sig op. Mm. Det var bare så vildt at se. Ja, talekor. Talekor. Ja. Lade I os det? Jeg føler, vi sang sådan en... Det var Christian. Og det var... Hvad var det? Føler, det var en afrikansk sang? Jamen, det har jeg altså ikke. Som alle kunne. Som var sådan et stort fælleskor, når man kom tilbage. Nå, okay. Det kan jeg slet ikke huske. Eller Nej. Jeg kan ikke huske så meget kor, men vi havde sådan et talekor, som Ole havde lavet. Ja. Vi hedder 06, men vi springer ud som James Bond. Ups, ups, ups. Og det der James Bond, det var fordi det var 06-07, altså 007. Så det var sådan der. Mm. Ja. Vi kommer fra, hvor søren var det nu, det var. Nå jo, LE og samles møde sidder her i galaksen, galaksen. Ups, ups, ups. Og gik det i kanon så? Ja, ja, så kunne vi det alle sammen. Fedt. Havde I også det? Nej. Men vi var også, der er ikke så meget James Bond over 12-13. Nå, det er måske derfor. Nå, men den kunne vi i hvert fald. Det synes jeg var ret fedt. Jeg kan huske, der var sådan noget, der hed Med Hilde. Havde vi sådan noget, hvor vi gik. Jeg har glemt, hvad det hed lige nu. Det var noget meget smukt. Ud i det blå. Ud i det blå. Et valgfag, ja. Hvor man så gik. Ud i det blå. Ja. Og tit var det sådan noget Rudkøbing omegn og ud og kigge på en ko i regnvejr. Og gå en tur. Det forbinder jeg meget. Altså det er meget sådan Rudkøbing for mig. Men jeg var nede til sol en gang. Nej. Det var der ligesom nogen, der gjorde. Eller det var sådan, skal vi ikke gå ned til sol? Jo, det lader til 25 kroner. Ja. Ja, nyrør. Nye rør i Rudkøbing. Jeg tror, det er det der med at have nogle lærer, og der var flere af dem, men som lige så mig som noget andet end bare en elev. Men man havde jo også siddet lige og drukket kaffe og snakket om noget, der var svært. Eller, så man var ligesom, ej, nu kommer man til at lyde så cheesy, men et menneske mere end en elev, der skulle lære noget. Eller hvis noget var svært, så blev jeg blev bare taget alvorligt. Ja, og det tror det jeg var virkelig vigtigt. Godt genkende. Ja, og især i den alder at blive taget alvorligt, føles så sindssygt, fordi man er gået i noget, der bare er en institution, og så lige pludselig er det nogen. Bare blevet taget for synes, man var vigtig, ja. Og synes, at det, at man havde nogle ting, der var svære, var, det skal vi da snakke om, eller det skal vi da tage hånd om, hvad fanden er det, og hvorfor er du bange for det? Mm. Synes jeg, er bare lige det første at poppe op. Jeg kan også huske, at jeg gemte en telefonbesked, som Ole havde lagt på min telefon i lang tid. Og det var egentlig en, hvor han sagde, hvorfor er du ikke kommet til musik? Mm. Jeg vil gerne have, at du kommer. Er du okay? Og den gemte jeg bare, fordi det var sjovt, at det var sådan lidt en pegefinger, at du skal komme til team. Men det var da Men for mig var det sådan, jeg har en lærer, der har ringet til mig og lige skælder lidt ud. Og til sidst siger, men jeg håber faktisk, du er okay, når du ikke... Men det er jo derfor, man vokser, og det er også det der med den der virkelighed, at opdage, om det kan godt være på en anden måde. Vi behøver ikke at gå og være sådan sure, eller at nogen skælder ud, og jeg skal bare gøre det. Ja, ja, ja. Men at det er ligesom, at man bliver taget alvorligt som et menneske. Men det også, er da sindssygt vigtigt. Det er så vigtigt, og at også at vi er fælles om det. Ja, det er ikke... og at musikundervisningen kan ikke foregå, hvis ikke du kommer. Ja, præcis. Du er nødvendig, og du er også selvom vigtig. Du synger kor. Ja. Så skal du være der og synge den uge anden stemme. Præcis. For ellers så svinger det her Stevie Wonder nummer, ikke? Og det synes jeg er så, det er jo det fedeste. Ja. Ja. At man har brug for hinanden. Ja. Jeg glemmer det jo aldrig, eller jeg lagde virkelig mærke til det. Jeg følte mig meget. Mm. Sådan,
at det var vigtigt, den tid, vi havde. Ja. Det var sikkert også derfor, du lærte noget i fysik. Det gjorde jeg. Fordi det ikke bare var sådan... Nej. Ja, præcis. Jeg tror til mig selv i hvert fald, der vil jeg sige, tag det lige lidt roligt. Ja. Og bare gør det du. Altså, eller sænk skuldrene og træk vejret ned i maven. Og gør det, som er dig. Eller... Mm. Det tror jeg faktisk er en lære, rigtig god ting, det der med at gøre det, der er dig, fordi det er jo det er faktisk et år med så meget frihed til at udforske, hvad der er mig. For jeg synes, det er en enorm, det er en mærkelig alder at være 14, 15, 16. Og det er jo så okay at være top forvirret over, hvad fanden der foregår. Men her er der på en måde et helle. Og også nogle nye mennesker, et nyt sted til at finde ud af, at jeg må godt prøve alt muligt af, uden nogen siger, ej, sådan plejer du altså ikke at være derhjemme. Eller ja, der, sådan det, plejer det du ikke at være. Altså, og jeg tror sådan set, der er den åbenhed på efterskole, at jeg fik lavet én dread og lidt stretch, fordi jeg tænkte, måske det var den retning, og så fandt jeg, det var det ikke. Men der var jo ligesom ikke nogen, der sagde, hvorfor har du ikke fået dreads i hele håret? Mm. Du skal da være flipper. Mm. Så gik jeg en anden retning og noget, og det var der ligesom bare, var det fedt. Gud, spændende. Hvor spændende, du begyndte at male. Det er jo god, altså. Ja. Men der, ja. Og så rådet er, at give dig total frihed til at gøre det. Mm. Altså til at udforske alle aspekter af, hvad det er, at man har et år fyldt med et fællesskab og nogle nice mennesker. Og nogle dejlige lærere til at give den gas. Ja, så der er også noget med at give den gas, og sådan, det er kun et år. Ja. Og måske også lige huske på, at det er ikke farligt. Nej. Og du kan alt, altså du kommer alligevel til at forandre dig. Mm. Altså jeg har da forandret mig meget siden den gang, på alle mulige måder. Altså det er ikke sådan nu eller aldrig, men alligevel er det lidt sådan, dit liv er nu. Mm. Du bliver nødt til at kaste dig ud i det. Ja. Og der skal nok være nogen, der griber dig. Ja. Det var i hvert fald min oplevelse, at der var det. Mm. Same. Ja.